Charlie. Hey, stop, folks. We're expecting an attack any minute. Get up on that wall bridge and scout north. Go, go, go! Play that leg up behind. Contact north! Lone enemy scout! Secondary. Hvor meget skal du lige have? 3 skud om mig. Der er våben hernede. Ammo over. Der er en saw, hvis du vil have en.
Hvorfor klarer vi det dårligt? Vi har skudt over på vores konvoj til. Vi har brugt til en etation over den nede. Den er ikke en chips. Den er ude. Enemy troops trying to break through! North perimeter! Nej, djævlen igen. Demo. Der er sådan en sniper heroppe, hvis der er med hele. Ja, hvor? Her på det her tag. Stay ready, they're regrouping. De er vel vores, eller ikke? Var der ualmindeligt lidt skud, man har? Nå. Tænker du? Nej.
ham der, bøsten der. Ja, han på tredje, ikke? Næ. Væk. Så jeg fik ham. God, de skød mig efter mig. Åbenbart.